Hvad gør junkfood dig, og hvorfor er det så populært? Junkfood? Ja. Altså, det er måske populært, fordi det er et hurtigt måltid. Det koster ikke noget. Jeg tror mere, at for eksempel McD og sådan noget, det er mere, at man tager sådan udflugter. Og så er det mere sådan, fordi for hyggens skyld, eller hvad man siger. Jeg spiser ikke så meget junkfood, men altså, det giver dårlig kondi, og man kan tydeligt mærke det, når man har spist det, synes jeg i hvert fald. Jeg bryder mig ikke om junkfood, men får det helt dårligt af det. Altså, du behøver jo ikke sådan selv lave det, og det smager jo også meget bedre end bare kartofler. Fordi så er jeg blevet afhængig af det. Altså, jeg spiser ikke junkfood særlig tit, så jeg ved ikke, hvad det gør med mig. Altså, junkfood er populært, fordi det er nemt at lave. Hvad tænker du om fede mennesker? Altså, det er deres eget valg. De må gerne være fede, hvis det er det, de har lyst til. Men altså, det er jo usundt for dem, så det... Jeg vil da råde dem til at tabe sig i hvert fald. Hvis det er sådan overvurderet fed, så kan man jo godt grine lidt af det, ikke? Altså. Men ja, det er sgu da også synd for dem, hvis de ikke selv har valgt det. Jeg synes, det er lidt synd for dem, at, altså i hvert fald børnene, fordi at det er jo ikke rigtig deres skyld, det er forældrene. Men de voksne, det er egentlig deres egen skyld. Ja. At de burde tage sig sammen og så komme ud og få lavet noget motion. Jeg tænker, at det er synd for dem, egentlig. At de burde gøre noget ved det. At det er synd for dem, at de ikke har mere viljestyrke. Dyrker du tit motion? Ja, jeg løber sådan en gang om ugen og spiller fodbold 2 gange i ugen, og springer måske 1 gang i ugen. Hver dag. Sådan, ja, jeg spiller fodbold 4 gange i ugen. Hver dag? Hver dag fortsætter du komme på fredag. Mindst 4 gange i ugen. Ja, 5 gange i ugen. 5-6 gange i ugen. Foretrækker du McD fra Fresh og Kylling & Co? Ja, det gør jeg. Det smager meget bedre. Nej, langt fra. Jeg foretrækker helt klart Kylling & Co. Jeg tror, det der fresh, det er bedst. Det er sådan frisk og sådan lidt så klamt. Nej, Kylling & Co, det er bedre. Det er sundere. Ja. Hvad kan løsningen være på fedme? Spis sådan en motion, jo. Jeg skal ikke altså få nogle flere mennesker til at røre sig. De har ikke noget motion. Bare gå en tur en gang, men bare et eller andet. Og være med at spise så meget mad. Altså børnene, man kunne tilbyde overvægtige børn sådan noget i skolen. Der er mange, der snakker om, at vi skal prøve at cykle lidt mere i skole, så bare køre bil hver gang. Og spise lidt sundere, i stedet for bare at spise junkfood hele tiden, som du siger. Mit BMI er 18,69. Mit BMI er 20,16. Mit BMI er på 20,3. Mit BMI er 18,75. Nicki Minaj.